Hej, nu kommer jeg med en ny story. Ja, og hvad har vi i dag? Den 17. juli 2016. Det her går år tilbage. Jeg bliver 52 i år, og det handler om dengang jeg var 15 år. Og min veninde var 16,5 eller under. Hun var 16, og jeg var 14,5 eller sådan noget. Lige meget. Vi har besluttet, at vi skulle flytte til Danmark. Og vi arbejdede så i en pølsevogn for at spare penge til, at vi kunne fylde en container med mad, så vi kunne have med. Og ja. Og jeg arrangerede så med min bedstefar i Sandevåg. Han havde butik. Om jeg kunne købe ind på ham hos en grossist, hvor min ekspapfar havde arbejdet. Jo. Min bedstefar gav mig lov at købe på ham, på hans CVR, eller hvad det hedder på færøsk, hans firmanummer. Og det gik lærerfolkene med til, og alle kendte mig, fordi min ekspapfar arbejdede der, og jeg var kommet der dagligt. Når vi kommer der så, og vi køber. Blandt andet køber jeg en hel palle toiletpapir, fordi det skal jo fandme ikke mangle i Danmark. Vi køber så for 4.000 et eller andet alt i alt. Og jeg går op på kontoret og betaler og siger, at det er gennem min bedstefar og oplyser mit navn, men de kendte mig godt. Og jo, så kommer jeg ud af kontoret igen. Siger min veninde, Ellen, skynd dig løb. Så hvad har du i hånden? Det var en 10 kilos ost. Jeg har stjålet den her. Jeg har lejet en taxabil, der venter ud for at løbe. Og jeg tænkte, ja, jeg må hellere lystre. Og så tog vi den her ost på 10 kilo, som vi faktisk stjal. Næste weekend skulle jeg så til Sandevåg og besøge min bedstefar, og så nævnte han ved middagsbordet, Ellen, de har ringet fra den her grossist og spurgt, om du ikke venligst kan betale for osten. Tænkte jeg. Og selvfølgelig kendte de mig. Jeg havde lige opgivet mit navn, og de kendte mig, for jeg havde gået der i årevis. Og jeg betalte så for den her ost. Og hvorfor hun stjal den, det ved jeg ikke. Vi havde masser af penge, men vi var så unge, så lidt spænding skulle vi have. Og alt det toiletpapir, jeg havde købt, det fyldte hele vores... Vi havde værelset, der var garderobe, det fyldte hele rummet, alle toiletrullerne. Jo. Og vi flyttede så til Danmark, og vi havde ostestykker til hele sommerferien, og vi havde mere end det, og vi havde masser af toiletpapir, og masser af mad, og så jeg har engang drillet Kai med, at jeg havde købt en palle toiletpapir og stillet den i soveværelset i stedet, hvor vi boede. Og han var lige ved at hoppe på den, men jeg er holdt op med at købe så meget toiletpapir med. Så ja, det var min story i dag, 17. juli. Enjoy, folks. Det var den. Tak. Hej.